Ja, god aften. Det er så dejligt at være sammen med jer. Det er simpelthen fantastisk at komme til en kirke i København, helt fra Silkeborg, hvor jeg bor. Og også en kirke, som jeg aldrig har været i før, det må jeg jo være ærlig indrømme. Og så bare føle sig hjemme fra første minut. Det er simpelthen så fantastisk. Jeg tror, en af årsagerne til det er, at I er gode til at få folk til at føle sig hjemme. Så det skal I have. En anden årsag, det er også, at der er simpelthen et slægtskab mellem Dansk Oase og Vineyard, og det har der været altid. John Wimber, nogen af jer kender ham, det var ham, der etablerede Vineyard. Han var en stor inspiration for de folk, der for 30 år siden dannede Dansk Oase. Så der har vi en oplevelse af, at der er en form for en familie slægtskab med Vineyard. Så det er vi meget taknemmelige for og glade for. Og faktisk så oplever jeg også, at noget af den lovsangstradition, som vi har i Dansk Oase, den har vi faktisk stor ære at give Vineyard for. I sådan en luthersk tradition, som vi er, har vi været vant til at synge salmer, og hvis man skulle liste sig uden for salmekategorien, så sang man sange, der var meget sådan dogmatiske. Ikke også, der fortalte noget om, hvem Gud er, og hvad der er rigtigt at tro på, og sådan noget, ikke? Og så mødte vi den her lovsangstrøm, der egentlig bare handlede om at stå ansigt til ansigt med Gud i tilbedelse, og det var okay bare at synge, Jesus, jeg elsker dig, Jesus, jeg elsker dig, Jesus, jeg elsker dig. Og altså et helt andet intimitetsbegreb i det at synge lovsang. Og det var noget af det, vi lærte af Vineyard. Og det tror jeg faktisk, hvis I kom og var en del af vores fællesskaber, eller vores store sommeroase eller noget, så ville I kunne mærke noget af den samme fornemmelse i tilbedelse af lovsang. Ja. Skal jeg knytte en ord til det der med, hvad Dansk Oase er? Ja, altså vi er sådan en fornyelsesbevægelse, der har eksisteret i 30 år. Og vi er også et menighedsnetværk, bestående af lidt forskellige typer menigheder. Både sådan klassisk sognekirker i folkekirken. Nogle af jer kender nogle af de sognekirker, der er en del af Dansk Oases netværk. Bethlehemskirken er nogle af jer, der kender den, ligger inde på Nørrebro. Ja, det er jo en del af Dansk Oase. Vi har også en del valgmenigheder, og det er også en måde at være kirke på, der sådan, måske i sin form og sin frihed svarer mere til det, I er vant til her, men som stadigvæk hører ind under biskoppens tilsyn. Og valgmenigheder, det er, vi har blandt andet en i København, der hedder Byens Valgmenighed. Det kan være, I er stødt på den også. Den hører til inde i Kristuskirken, sammen med Region. Og så er der endelig frimenigheder, og det er menigheder, der har den samme bekendelse som folkekirken, men som ikke er under biskoppens tilsyn. Og det var der, jeg var præst i. Og der er der, det, noget af det, der er det fede ved det, det er, at vi har den samme frihed, som I har der, til at indsætte, hvem vi lige synes, der skal være præst. Og man kan også lave en menighedsplantning, hvor de kan... Altså i en valgmede må man jo ikke fejre nadver, uden at det er et godkendt lokale, og det er en præst, der har fået lagt hånden på, og en rigtig biskop. Sådan er det jo. Og en frimede, der må vi godt det. Der gør vi, hvad vi vil. Og nej, det er faktisk en hjælp, hvis man gerne vil plante menigheder. Så kan man skyde tingene i gang lidt hurtigere. Ja. Noget af det, som vi er jo optaget af i Dansk Oase, det som ligesom var startskuddet til Dansk Oase, var en strøm, som måske i virkeligheden startede helt i begyndelsen af det 20. århundrede, med det, at der var nogen, der opdagede Helligåndens kraft. Det er ikke fordi, den var ny, den havde været i kirken i alle dage, men der var sådan, man opdagede lige pludselig, der var noget særligt at tage imod og erfare og forstå omkring Helligånden. Og det blev til en kæmpe, kæmpe, kæmpe vækkelse i det 20. århundrede, og også en inspirationsstrøm, som også kom til Danmark. Og i løbet af 60'erne, 70'erne og 80'erne satte en stor aftryk på det fællesskab, der så i slutningen af 80'erne blev til Dansk Oase. Og der var John Wimber med til at bringe noget af det her ind. Men vi er også 30 år, og det er jo en generation. Og det vil sige, når man er 30 år, så skal man også begynde at give det videre, man selv er. Og blive tydelig om, hvad man er. Så noget af det, jeg gør en del ud af, som forholdsvis ny leder af Dansk Oase, det er, at vi skal tale om Helligånden. For det hører helt til kerne-DNA af, hvem vi er. Så det kunne jeg også godt tænke mig at gøre her i aften. Og når man taler om Helligånden,
så tror jeg, der er mange folk fra vores kreds, der tænker, så handler det jo om nådegaver. Altså sådan overnaturlige nådegaver. At lige pludselig kan man tale sprog, man ikke kunne før. Det er det også. Eller det handler om at blive sendt ud i mission i Guds kraft. Det handler det også om. Men der er også en dimension af Helligåndens virkelighed, og det Helligånden ønsker at gøre i os, som måske kommer før det. Måske er der noget, der skal gribes af Helligåndens virke, for at vi kan være klar til alt det andet. For at vi kan komme på plads med alt det andet. Og faktisk, når Jesus underviser om Helligånden, så begynder han et andet sted. Han kommer til det der med, I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer, og I skal være mine vidner. Ikke? Det kommer han til. Men før det, der underviser han disciplinerne om, hvad det er talsmanden, hvad det er Helligånden skal gøre. Det møder vi i Johannes evangeliet, kapitel 14, 15 og 16. Og hvis I har en bibel med, må I gerne slå op der. Jeg kan godt tænke mig at begynde med lige at læse fra Johannes evangelie kapitel 16, vers 5-15. Der står sådan her. Jesus sagde, nu går jeg til ham, som har sendt mig, og ingen af jer spørger mig, hvor går du hen? Men fordi jeg har talt sådan til jer, er jeres hjerte fyldt af sorg. Men jeg siger jer sandheden, det er det bedste for jer, at jeg går bort. For går jeg ikke bort, vil talsmanden ikke komme til jer. Men går jeg bort herfra, vil jeg sende ham til jer. Og når han kommer, skal han overbevise verden om synd, om retfærdighed og om dom. Om synd, at de ikke tror på mig. Om retfærdighed, at jeg går til faderen, og I ser mig ikke længere. Om dom, at denne verdens fyrste er dømt. Jeg har endnu meget at sige jer, men det kan I ikke bære nu. Men når han kommer, sandhedens ånd, skal han vejlede jer i hele sandheden. For han skal ikke tale af sig selv, men alt hvad han hører, skal han tale. Og hvad der kommer, skal han forkynde for jer. Han skal herliggøre mig, for han skal tage af mit og forkynde det for jer. Alt hvad faderen har er mit, derfor sagde jeg, han skal tage af mit og forkynde det for jer. Jesus siger til disciplene, det er det bedste for jer, at jeg går bort, at jeg bliver taget til himlen. Jeg tit, når jeg læser en tekst, tænker jeg, ja, var det nu også det? Ikke? Altså, jeg mener, disciplene, de gik sammen med Guds søn, ikke også? Og så siger han, og det er måske sådan lidt ringe trøst, tænker vi, jamen det er jo egentlig bedst for jer, at jeg tager afsted. Måske lidt ligesom en forælder siger, jamen det er jo egentlig bedst, jeg tager på arbejde, eller det er jo bedst, at jeg bruger weekenden sammen med mine venner, fordi så kommer jeg jo hjem og er frisk, og sådan nogle ting, og børnene tænker, ja, det er helt rigtigt. Men jeg tror faktisk, at det er rigtigt, det som Jesus siger. Jeg tror faktisk ikke bare, fordi det kan også være en løsning, at det er jo sådan en logistisk ting, ikke? Man kan sige, jamen fordi Jesus kunne være på et sted, og Helligånden, han kan være mange steder, så det er bedre, ikke også? Der er en, hvor mange var der rundt omkring Jesus? Der var 12, der var sådan, var helt i inderkernen, og så var der en, 100 stykker måske uden omkring det. De kunne få en lille bid af Jesus, men Helligånden kunne de alle sammen have samtidig, han kunne være alle steder på samme tid. Så det er et logistisk smart ting, det der med, at Helligånden kommer. Men jeg tror heller ikke bare, at det handler om det. Jeg tror, at Jesus virkelig mener, hvad han siger. For hver enkelt af de disciple, der har fået lov til at gå sammen med ham i 3 år, der kommer der noget, der er endnu bedre. De skal simpelthen tage imod en virkelighed, der er endnu bedre. Fordi den virkelighed, det er opfyldelsen på et af de store løfter i Gamle Testamentet. Vi læser om en særlig tid, der skal komme. Vi læser om det hos flere profeter i Gamle Testamentet. Blandt andet hos Jeremias, som siger sådan her i kapitel 31, vers 33 frem. Han siger, sådan er den pagt, jeg vil slutte med Israels hus, når de dage kommer, siger Herren. Jeg lægger min lov i deres indre,
og skriver den i deres hjerte. Jeg vil være deres Gud, og de skal være mit folk. Ingen skal længere belære sin landsmand og sin bror og sige, kend Herren. For alle kender mig, fra den mindste til den største, siger Herren. Jeg tilgiver deres skyld og husker ikke længere på deres synd. Så det, der var lovet Guds folk, det var, at på et tidspunkt, så skulle der komme en ny pagt med en ny virkelighed. Den første pagt, den blev indgået på Sinais bjerg, hvor Moses steg op på bjerget og kom ned med stentavlerne, hvor loven stod på. Det var den første pagt, og det var den lov. Og så møder vi fra den dag af, og så helt frem mod at Jesus kommer, så møder vi et Guds folk, der bøvler helt usigeligt med at holde de bud. Det virker nærmest som sådan en umulig mission impossible. Ikke? Altså, igen og igen falder de, igen og igen overtræder de. Ja, bare det første, der står på de der tavler, ikke? Altså, du må ikke have andre guder end mig. Hele tiden, afgudsdyrkeri, hele tiden, holder de op med at tænke, at Gud er den sande Gud. Hele tiden overgiver de sig til andre ting end ham. Og på mange måder kan man sige, at gammeltidsmændens historie, det er sådan en forfaldshistorie. Det er egentlig en trist historie. Om en Gud, der ønsker at kalde sit folk til at være et særligt folk, der er udvalgt, til at høre ham til at være helt eksklusivt knyttet til ham, og så er det et folk, der slet ikke kan finde ud af det. Et folk, der er kaldet til at leve Guds herredømme ud på alle mulige måder. Vise, hvad det vil sige at være det særlige, være det hellige folk. Og det lykkes bare ikke. Derfor må det have været fantastisk i ørerne på det folk, da Jeremias, da vi kommer lidt længere frem i historien, begynder at profetere om, jamen der skal komme en anden måde at være Guds folk på. Der skal komme en anden måde, den her lov skal virke på. I skal gå fra, at det er noget, I ser derude, og tænker, åh, hvad skal jeg gøre for at overholde det? Så rykker det ind i hjertet, og lige pludselig så strømmer det indenfra ud. Det var virkelig, virkelig gode nyheder. Og der er mange af dem, der har tilhørt Guds folk, der tænker, hvornår kommer den virkelighed? Vi har virkelig brug for den. Og andre profeter profeterer videre om den virkelighed. For eksempel Joel. Møder vi hans profeti om, at Guds kraftfulde nærvær, Guds ånd skal komme over alle slags mennesker. Ikke? Også i gammeltidsmænd er det i høj grad ligesom de særlige profeterne og kongerne og præsterne, som modtager Guds ånd til tjeneste, som taler på Guds vegne. Men profetien er, at hele Guds folk skal fyldes af den her kraft. Hele Guds folk skal være præster. Hele Guds folk skal agere på Guds vegne, for ånden kommer og bringer det her. Og det er derfor, Jesus siger, at det er bedre for jer, at jeg går bort, fordi så er det tid til, at den virkelighed skal træde ind. Okay. Og hvor er det så, at den virkelighed begynder? Jamen, jeg tænker faktisk, det er vigtigt, at vi tør lidt begynde det samme sted, som Jesus begynder. Begynd der i Jesu undervisning, i Johannes 14, 15 og 16. Jeg læste før fra kapitel 16, men hvis vi nu går tilbage til kapitel 14, så står der hvor der underviser Jesus videre om, jeg skal lige have min bibel åbnet her, der underviser Jesus om talsmanden, som skal komme. Og noget af det helt centrale i det, han underviser om, det er det, at han siger, jeg vil ikke efterlade jer faderløse. Jeg kommer til jer. Og så går han videre og siger, den dag skal I erkende, at jeg er i min far, og I er i mig, og jeg i jer. Altså, der er noget af det, som ånden vil gøre, der handler om
og få disciplene til at forstå, at de ikke er efterladt. At de ikke er faderløse. Men netop, at de er inviteret ind i fællesskab med den treenige Gud. Og så står der, at det fællesskab, det er sådan et fællesskab, hvor kærligheden flyder fra Gud til mig og fra mig tilbage til ham. Det er det her fantastiske kærlighedens fællesskab, som vi er inviteret ind i. Og dybest set, så er det første, som ånden ønsker at gøre, det er at virkelig forsikre os om, at vi har fået den invitation. At Gud ønsker at invitere os ind. At Gud gør os 100% overbevist om, at vi er ønsket og elsket af ham. Ikke? Altså Gud ønsker ved sin ånd at forsikre os i hans kærlighed. Plante os i hans kærlighed. Gør os fuldstændig sikre på, at vi er elsket. Og der er simpelthen så mange danskere, der går rundt. Også mange mennesker, der tror på Jesus. Der går rundt med en dyb usikkerhed på, om de er ønsket og elsket. Om de er inviteret ind. Eller de er efterladt en lille smule ude på trappen. Vi lever i en tid, hvor både unge og voksne kæmper med skam. Følelsen af at være forkert. Følelsen af ikke at høre til. Og der er en medicin. Det er at vide sig elsket, ubetinget. Det er det, der bekæmper skammen. Det er at vide, at jeg er ønsket. Jeg er inviteret ind. Jeg er elsket, ligesom jeg er. Og hvis vi skal gå i åndens kraft som Guds folk, så må vores liv begynde her med at blive dybt, dybt, dybt forankret i Guds kærlighed. Lad ånden overbevise os om, at vi ikke er faderløse. Og Paulus taler om det flere steder, og jeg tror, I arbejder med det i søndags faktisk ud fra Romerne 8, om at ånden råber Abba Far i os. Altså det vil sige, at ånden lærer os at tale til Gud med det her intime sprog, farmand. Ikke også? Og det taler man kun, når man ved, man hører hjemme. Man ved, man er elsket. Man ved, man vil blive mødt af faderens kærlige blik, når man retter sine øjne mod ham. Og det er simpelthen så afgørende for åndeligt liv at begynde der. Blive plantet, forsikret i Guds kærlighed. Og så hvis vi går videre, springer over til kapitel 16, det var det, jeg læste før. Der fortsætter Jesus sin undervisning om talismanden, om Helligånden. Og så, som vi læste, så taler Jesus om det der med synd, retfærdighed og dom. Bum. Synd, retfærdighed og dom. Det var lige så hyggeligt, Jesus. Ikke? Jeg vil ikke efterlade jer faderløs. Det var så dejligt. Og så nu kommer du med synd, retfærdighed og dom. Kan vi ikke springe det over? Og jeg tror faktisk, at der er mange i vores tid, der har lyst til at springe det over. Netop fordi vi bøvler med alt det her skam, ikke? Så hvis der er nogen, der kommer og siger, jamen der er faktisk også noget i dit liv, der er forkert. Der er faktisk noget i dit liv, der ødelægger din relation til Gud. Der ødelægger din familie, eller der ødelægger det fællesskab, du er en del af. Så er det meget svært at høre. Fordi vi hører kun, jeg er forkert, jeg er forkert, jeg er forkert, jeg er forkert. Jeg er ikke inviteret ind. Jeg er ikke ønsket. Ikke? For det er det, skammen gør ved os. Men hvis vi giver ånden lov til først at forankre os i Guds kærlighed, så kan vi faktisk godt høre også, at ånden kommer til at overbevise os om det, der ikke bare er ønsket om os. Altså, vi sådan en ønsketænkning om os selv, men det, der faktisk er sandt om os.
Jesus taler i Johannes 16 om sandhedens ånd. Sandhedens ånd. Og der er simpelthen ikke nogen virkelig helbredelse af mennesker. Der er ikke noget virkelig helbredelse af familier, eller samfund, eller lande for den sags skyld, som ikke går igennem sandheden. Man kan simpelthen ikke lade som om, at det brudte er helt, eller det forkerte er rigtigt. Man er nødt til at høre sandheden. Og den vil Gud ved sin ånd også konfrontere i os. Men fordi vi forankrer det Guds kærlighed, så kan vi høre det som faderens dybe ønske om at bringe helbredelse, bringe genoprettelse, tage os ud af mørkets greb og føre os ind i hans lys. Det er sådan, vi kan høre det. Og så kan vi acceptere det. Så kan vi sige, ja, det er virkeligheden. Det er sådan, det er. Jeg behøver ikke at dække over det. Jeg behøver ikke at finde på mærkelige undskyldninger. Jeg kan stå der foran den far, som elsker mig, og sige, ja, det er sådan, det er. Og så kan jeg høre det, som ånden også vil sige til mig. Han vil nemlig tale om retfærdighed. Om retfærdighed. Om, at jeg er blevet skænket noget, som jeg ikke har fortjent. Om, at Gud har givet en gave, der hedder retfærdighed. Som jeg bare i tro kan tage imod. At fordi Jesus har gjort alt for mig, så er alting okay. Og det ønsker ånden at overbevise sig om. Og det er fuldstændig radikalt budskab, der kommer der. Nu er vi lutheranere, og vi bruger tit vores kirkefar Luther, som sådan en af dem, der virkelig taler meget radikalt om det her. Og han siger sådan her, for den der er i Kristus, der er synden uskyldig. Hold op. Det skal forstås på den i en helt bestemt sammenhæng. Men han siger, den som er i Kristus, der anklager synden os ikke foran Gud, fordi vi er i Kristus. Og vi har modtaget retfærdigheden som en gave. Synden ødelægger stadigvæk mange ting. Synden er en snare, vi kan falde i, og Gud ønsker ved sin ånd igen og igen at kalde os ud af den. Det der med at blive overbevist om synd, det er ikke bare en enkelt dag, det sker, og så er det slut med det slutbrud. Det er hver eneste dag, ånden ønsker at skinne sit lys ind i vores hjerter. Ikke? For at kalde os ind i lyset. For at kalde os ud af en falsk identitet og ind i den sande identitet. Ikke? Men over det hele står den her overskrift, som ånden ønsker. Fordi du tror, du er i Kristus, så er du retfærdig. Og det hænger faktisk sammen med det sidste ord, som Jesus taler om her. Synd, retfærdighed og dom. Fordi dom får en helt ny betydning. Faktisk er betydning af retfærdiggørelse, det er, at vi allerede nu ved, hvad det er for nogle ord, der skal lyde over os på dommens dag. At vi ved nu, at når Gud han åbner den store bog og laver det her review over vores liv, så ved vi, hvad vi kommer til at høre i slutningen af det. Vi kommer til at høre, du har retten på din side. Du er retfærdig. Og den virkelighed ønsker Gud at forankre os i ved sin ånd. Den sandhed ønsker han bare, at vi skal være fuldstændig sikre i. Og det gælder for mig selv. At jeg ved, at min fremtid den er sikker. Fordi jeg er i Kristus. Men det gælder faktisk også for den her verden. Jesus han udfolder lidt mere omkring, hvad det her dom betyder. Han siger, denne verdens fyrste er dømt. Og en dag så skal han kastes helt ud. Og en dag så sætter Gud den store streg i sand. Og dommedag i virkeligheden er det mest fantastiske løfte, at Gud en dag vil fjerne alt ondskab, alt sygdom, al smerte, al lidelse. Har I tænkt over det på den måde? Når nogen siger dommedag, så siger vi, yes!
Det er den store opfyldelsesdag. Og fordi vi er i Kristus, så kan vi se frem til den med total forventning og glæde og et fuldstændig udelt håb. Er det ikke fantastisk? Den her verdens fyrste er dømt. Og Gud ønsker ved sin hellige ånd at skabe sikre børn, der er fuldstændig forankret i hans kærlighed, der er fuldstændig forankret i hans sandhed. Og de sikre børn, de kan gå ud og forandre den her verden fuldstændig. Fordi de er trådt ind i en frihed. De skal ikke bruge deres liv på at overbevise sig selv, eller overbevise Gud om, at de er okay. De kan bare tage imod i tro, at det er den virkelighed, som Gud har skænket. Og så er der hele det her med at træde ud i åndens kraft til tjeneste, til at være efterfølgere, til at være vidner. Vidner, der viser i ord, i gerning, i tegn og under. Signs and wonders, det var jo John Wimbers særlige. Det var noget af det, han virkelig bragte ind i vores sammenhæng også. Ikke? I overnaturlig kraft tjener vi. Men det er netop det, hvis ikke vi er forankret i Guds kærlighed og i Guds sandhed, så kommer vi i vanskeligheder. Ikke? Fordi der kommer alt for mange usandheder også ind over det her med at leve i åndens kraft og tjene i åndens kraft. Vi møder det flere steder i Bibelen. Vi møder blandt andet i Korinthermenigheden, hvor alt tyder på, at det var en menighed, der var trådt ind i sådan en form for konkurrence om, hvem der var mest åndelig. Og konkurrencen udspillede sig på sådan en søndag aften eller formiddag, eller hvornår de nu mødtes, ved at der var et råbekor uden lige af folk, der råbte i tunger. Og sådan skulle overdøve hinanden formentlig. Eller bevise, at de var mest åndelige. Ikke også? Fordi så kunne de vise ligesom, at så var de en del af den der særlige flok. Ikke? Venner, det er en menighed, der simpelthen ikke er forandret i Guds kærlighed og Guds sandhed. Ikke? Der prøver at skal overbevise hinanden, konkurrere med hinanden om, hvem der er mest åndelig. Ikke? Eller når vi begynder at tænke, at jeg har den her nådegave, fordi jeg har en særlig fortjeneste, eller fordi jeg er særlig god, eller særlig åndelig, eller det gør vi måske mest, når vi kigger på andre. Ikke? Så tænker vi, ja, det er også spændende, den tjeneste, han eller hun får lov til at stå i. Det er sikkert, fordi han har en særlig forbindelse til Jesus, eller er særlig from, eller er særlig god. Ikke? Sådan taler ånden ikke. Det er sådan noget, det er noget, der ikke hører sammen med at være forankret i Guds kærlighed og Guds sandhed. Eller for den sags skyld, når vi ser mennesker, der får lov til at se stærke manifestationer af Guds ånds virke, helbredelse eller kraftgerning eller andre ting, og så tænker vi, så har han sikkert ret i alt, hvad han siger. Ikke? Jamen, sådan hænger det ikke sammen. Der sker tegn og under, fordi Gud er god, og fordi vi tager imod i tro, at han er god. Det er det, det handler om. Galaterne, de var optaget af deres egen gerninger. Og Paulus, han stiller sådan et retorisk spørgsmål. Han siger, galater, hvem har dog forhekset jer? I begyndte i ånden, vil I nu fortsætte i kødet? Sig mig, modtog I ånden, fordi I gjorde lovgerninger, eller fordi I tog imod i tro? Og der er kun et svar på det, det er fordi I tog imod i tro. Ikke? Paulus er så optaget af at få Helligåndens virke og kraft placeret rigtigt i menneskers liv. Og det har vi også brug for. Virkelig. Vi har brug for igen og igen at modtage åndens kraft til overbevisning om faderens kærlighed. Til overbevisning om sandhed, om hvem jeg virkelig er, og den virkelighed, jeg står i, og den virkelighed, der kommer, jeg en dag skal vandre ind i. Ikke? Det har vi virkelig brug for. Og derfor er det ikke irrelevant, at vi kommer til gudstjenester, der står forbedere, som gerne vil lægge hænder på jer og bede for jer, velsigne jer og sige, kom Helligånd.
eller når vi er hjemme i små grupper, cellegrupper, jeg ved ikke, hvordan det ser ud her, men at vi beder for hinanden og siger, kom Helligånd, kom med din fylde, kom og gør det, som kun du kan gøre. For jeg har mødt mennesker, som har gået i et halvt liv og hørt en masse prædikner om, hvad Jesus har gjort, men hvor det aldrig nogensinde er sunket ned. Ikke? Og hvor en oplevelse af uværdighed, en oplevelse af, at det gælder vist ikke rigtig mig, det her, bare præger hele den åndelige vandring. Og så kommer ånden, og så sker der bare en forløsning. Lige så ved jeg, at jeg ved, at jeg ved, at jeg ved, at jeg er elsket. Jeg ved, at jeg ved, at jeg ved, at jeg ved, at jeg er accepteret. Og jeg ved, at jeg ved, at jeg ved, at min fremtid er sikker. Og det er det, ånden ønsker. Ånden ønsker at skabe sikre børn. Så venner, lad os lade ånden fylde os. Lad os lade ånden gøre det her i vores hjerter. Fordi det er simpelthen helt afgørende for, at vi kan være disciple af Jesus.